Bare lige sæt Nej. Du kan ikke rigtig, du kan ikke. Helvede. Vi prøver lige at se, hvad der sker, når han begynder at trække. Kan I bare begynde at pakke dem i, mens? Ja, jeg vil lige have ham væk, så ikke at... Så. Nej. Hvor var de sgu længe, ikke? Action. Så skal det ikke, der ikke vejer så meget ud i byen. Den er lidt, når man tager ind der. Han er godt til sømmermænd, det her ved. Høtteren tager det her, nogen der kan se det. Og jeg tænker mere på den der, hvis lige råber højt, når den flytter sig. Drenge? Hvad mangler heroppe, der er mange topter? Nogen der ved? Hvem er næste her? Hvem er den næste her, der lige kan? Nu er det kan det her, eller skal vi gøre det? Skal vi prøve træ, altså når vi når, så vi andre lige hjælper med at trække lidt videre her? Jeg får hjælpe lidt. Jeg har overhovedet magt at hjælpe noget. Jeg er hurtigere end det er for. Skal vi trække det her nu? Skal vi bare trække noget? Kom. Kig bag, hvad vi er vi færdige?